Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. Og tusind tak til alle jer, som har fulgt mig i lang tid, også selvom at jeg ikke har lavet nye film i et godt stykke tid. Tak til jer, og tak fordi I blev ved med at skrive til mig, at nu skal jeg se at komme i gang. Så nu ser jeg at komme i gang med en lille film. Og den her skal handle om øjenkontakt hos helt små børn. Jeg har en gang for lang tid siden holdt et 5 minutter om øjenkontakt generelt, om det er farligt eller om det er vigtigt. Sandheden er jo det begge dele, hvis man har autisme. Det er vigtigt at kunne det, men det er heller ikke rigtig trygt. Nu er der så en, der har spurgt om, hvad med helt små børn? Fordi med mine børn med autisme har jeg jo trænet den her øjenkontakt. Jeg har trænet, at når man skulle snakke med et menneske, så skulle man holde øjenkontakten i 3 sekunder. Så måtte man gerne kigge væk igen. Og så skulle man lige næste gang, man sagde noget, lige til øjenkontakt og så kigge væk igen. Men... Så er der en, der spurgte, hvad min søn er 2 år, kan jeg så gå i gang med at træne? Hvornår vil du gå i gang med at træne? Og så vil jeg godt dele noget med min søn, da han var helt lille, min ældste søn, var helt lille. Vi vidste ikke, der var noget, der hedder autisme, det vidste vi godt, men vi vidste ikke, at det kunne ramme vores søn. Og hver gang han var sammen med sin bedstemor, så skreg han og stod i en flitsbue af fuldstændig anspændt raseri, affekt, et eller andet, hvad man nu har, når man er 2 måneder gammel. Og vi granskede, hvad i alverden det kunne være, at den stakkels farmor, hun gjorde, som andre mennesker ikke gjorde. Og det vi fandt ud af, at farmor gjorde, det var, hun sagde, hov, kig på farmor, kig på farmor, kom, kig, og drejede lige hovedet en gang, så der blev øjenkontakt med farmor igen. Og han kunne slet ikke have det. Og vi blev sådan hen ad vejen opmærksom på, at det han gjorde, det var, at han valgte fra. Han valgte øjenkontakten fra, men kiggede lige ved siden af vores øjne. Altså han studerede ansigtet, men han lige præcis kiggede ikke i øjnene, men lige ved siden af hele tiden. Og det er faktisk det første notat, jeg lavede, det var da han var 2 måneder, hvor jeg tænkte, okay, det er lidt pudsigt, at vi ikke må kigge ham i øjnene. Så det der med at begynde at træne et barn på 2 år eller mindre, det kan være vold på det her barn. Og jeg er rigtig ked af, hvis jeg har fået folk til at træne øjenkontakt med helt små børn. For hvis de reagerer ligesom min reagerede, så er det altså virkelig, virkelig sejt overgreb på barnet. Det er jo altid skønt at lade barnet få en chance for at studere mimikken. Så hold barnet foran dig, det lille barn, men lad være at tage øjenkontakt. Giv barnet en chance for at kigge dig på din mimik og studere dine øjne, uden du laver den der, som for mange børn har autisme virker. rigtig grænseoverskridende. Jeg har godt tænkt over, hvornår jeg ville begynde at træne, og hvornår jeg selv har gjort det med mine børn. Og jeg tror, jeg gjorde det, da de havde sprog omkring det. Da de havde et sprog omkring, at jeg kan ikke lide at se dig i øjnene, eller det gør ondt. Jeg snakkede engang med en dreng, der har autisme, som jeg sagde, hvad med at kigge i øjnene, hvordan har du det med det? Det er som om, sagde han, jeg bliver gennemsigtig, og de kigger hele vejen ind igennem mit øje, og i alt, hvad jeg har inde i. Alt, hvad jeg har gjort og tænkt og sagt. Som om jeg ikke kan stoppe dem. Så tænker jeg, hvis det er sådan, man har det, så kan det ikke være rigtig rart med øjenkontakt. Vi gemmer alle sammen det, der er været indeni, som vi ikke synes, de andre de skal se. Men når barnet har et sprog, og du kan begynde at tage en dialog om det, kan du kigge mig i øjnene i 1 sekund og fortælle mig, om det var okay. Når du har et sprog, du kan snakke omkring det, og barnet måske har en motivation for at arbejde med, så kan du begynde. Men indtil da, så skal du bare lade dit barn være barn. Og kan han ikke øjenkontakt, så respekter det. Så sørg for at give ham mulighed for at studere dit ansigt, uden du kigger igen. Vend dig til at kigge på hans hage, når han kigger på dig. Du må gerne lave alt med mimikken, men vend dig til ikke at kigge ham direkte i øjnene, så han får en chance for at nærme sig det der farlige på en tryg måde. Det er stadigvæk min holdning, at børn, som kan tage øjenkontakt, mennesker, som kan tage øjenkontakt, kommer lidt længere i livet. Det er vildt svært at score den første date, hvis man ikke tør kigge på pigen eller drengen. Det er vildt svært at søge om et job, hvis man ikke kan kigge den, man snakker med, i øjnene. Jeg vil også våge at påstå, at sensorer og den slags lærer og sådan nogle ting til prøver og fremvisninger vil trække lidt ned i karakter, hvad mindre de har et rigtig godt kendskab til autisme. Vil trække lidt ned i karakter, fordi præstationen virker mere usikker, når du kigger ned eller hele tiden lader øjnene flakke udenom. For det ser ud, som om du ikke har styr på det. Så det er jo en gave, vi kan give vores børn, hvis de kan se folk i øjnene. Og nogle mennesker kan det ikke, og sådan er det. Nogle mennesker kan ikke fløjte, og sådan er det. Og det skal der være plads til.
Så nu håber jeg, at jeg har aflivet myterne, at vi skal begynde at træne vores babyer til øjenkontakt. I hvert fald ikke med at sige, at de skal kigge i øjnene 3 sekunder ad gangen og den slags. Lad børn være børn, og giv dem plads til at være børn på den måde, de er. Og er der motivation og sprog, så prøv. Jeg går efter DDV, det der virker. Så prøv dig frem, og kan du mærke, at det her det giver stress, så lad det lige ligge et halvt års tid. Eller lad det ligge for evigt. Det var alt for mig.